707. Vi har modtaget en anmeldelse fra en kvinde, der har fået stjålet nogle smykker af hendes iPhone på hendes mobil. Gerningsmanden er flygtet fra hendes lejlighed Soltoften 121. Soltoften 121. Hændelsen er lige set, så gerningsmanden kan ikke være langt væk. Kom. Og stationen det er modtaget. Vi kører ud til Soltoften 121. 2007 skifter. 707 modtaget slut. Her på det sidste har vi fået en del opkald fra borgere, som har set en østeuropæisk mand agere aggressivt og stille cykler og den slags. Goddag. Hej. Thomas. Dag. Kom indenfor. Tak. Det er sket næsten her for nylig. Der er en mand, der har været her, som har taget nogle af mine smykker. Og et ur. Og min iPhone er også væk. Hvordan er han kommet ind? Jeg var til fest i går på mit arbejde på hospitalet. Og møder ham på vejen hjem. Jeg har nok fået lidt for meget at drikke, men han virkede meget sød og flink og så pænt ud, og han fulgte mig hjem. Og så kom han op og fik lidt at drikke, og så har han så sovet herinde. Kan du beskrive for os, hvad han havde på af tøj? Ja, han havde en sort skjort på med lange ærmer, og nogle kopperbukser, nogle almindelige blå kopperbukser, og så havde han nogle Adidas sko på, nogle gamle slidte Adidas sko. Ja. Jeg ved ikke, om han har været måske fra Polen eller de baltiske lande. Jeg er ikke sikker, han snakkede meget dårligt, kan bruge den dansk. Kan du prøve at vise os, hvor det var? Ja, selvfølgelig. Kosterne var? Ja, det var inde i stuen. Manden har udelukkende været ude efter koster, som er let omsættelige, og han har set sit snit til at begå det her tyveri for kvindens hjem. Din iPhone, ved du, om du kan spore den? Find my iPhone? Jamen, det tror jeg. Den har jeg sat til. Ja. Den er sat til en computer eller et eller andet. Altså, jeg har en iPad, som ligger herude i skuffen. Den har han så heldigvis ikke fundet. Okay. Jeg tænker, vi skal prøve at se, om vi kan nå fange ham. Ja, det tænker jeg også. Ja. Altså, Der er ikke noget at sige til, at du er oprørt. Jeg synes, du tager fat i en bekendt med det samme. Ja. Og så får du en til at komme og hjælpe dig lidt med at styre pølserne. Okay. Og så holder vi dig underrettet. Ja. Jeg kan faktisk se telefonen her. Okay. Han er, jeg tror han er inden for 1 kilometer på landet. Ja, og køre livet. Ja, bare livet. Han er lokalt kendt, han. Vi nærmer os tyven, og det ser ud til, at han kender området ret godt. Han kører i hvert fald ned ad nogle små stier. Og kører herned og stop. Han er på vej ned mod mosen. Vi bliver nødt til at komme ned på stisystemet. Okay. Vi sætter bilen her. Prøv at se, han er herinde. Han er et eller andet sted hernede. Okay. Kan jeg ikke få den der med på dig? Jeg skal den her vej. Det er ret svært at orientere sig i stisystemet, fordi manden bevæger sig med en vis hastighed. Så når vi faktisk er gået i den ene retning, så kort efter viser det sig, okay, nu skal vi faktisk stikke modsat. Jeg tror, vi skal ud her. Den er så langsom, mand. Nu løber vi i ring, ikke? Jo, men det er også fordi han... Jeg kan ikke finde ud af, det er som om han kører i ring. Der kommer også en cykling der. Okay. Jeg tror, det er en af de to. Ja. Så. Okay, vi tager lige... Jeg tager ham på cyklen. Okay, nu. Kom nu. Der var en brand i nat, og da brandvæsenet har været der og slukket branden, så finder de faktisk et lig i kælderen. Tine, vi må desværre fortælle dig, at der har været tale om en brand i din fars hus i nat. Tror jeg, Henrik var til mænd. Ja. Hvad er Svendsen? Vi skal hen. og min iPhone er også væk. Din iPhone, ved du, om du kan spore den? Jamen, det tror jeg. Stop! Stop! Det er politiet! Herovre! Kan du starte, du? Stop! Der kommer det her. Nu spiller jeg. Men jeg ved, du taler dansk.
For du har lige været over for en kvinde og lånt nogle af hendes ting, ikke? No understand. Jeg ved, du kan tale dansk. Ikke også? No understand. Yeah. I'm fine. I'm fine. Okay. You go on knees. I'm You fine. go on your knees. Okay? Yeah. Yes, you're fine. I find a lot. Der er en match her. Okay. And this? Da vi visiterer manden, der finder vi kvindens iPhone, smykkerne, uret. Så der er ikke så meget tvivl om, at det er den rigtige, vi er fat i. Vi har anholdt den mistænkte 2007 skifter. 2007, tak for meldingen. Godt arbejde. 2007 beslutter.